Flyng er jo et klassisk fællesskab i de her omegnskommuner af København, hvor at man har nogle små landsbysamfund. Og de her landsbysamfund gør enormt meget for at værne om de traditioner, de huse, der er, de ting, de fællesskaber, der. Det kan være kirke, eller det kan være skolen, det er forsamlingshuset i det her tilfælde. Men man har også i Flyng, der har man en skov. Man har forskellige ting, som man er meget stolte og glade for. Forsamlingshuset for Flyng Sogn er et samlingssted, hvor at man ved, at man som forening altid er velkommen, og man kan altid holde sine arrangementer her. Vi bestræber os på at yde en fantastisk service. Vi laver alting selv. Så derfor så bestræber vi os på at kunne rumme og favne alle. Jeg er fra Flyng. Jeg er opvokset, har gået på skole lige hernede, og mange af de gæster, vi har i huset, er jo mine gamle skolelærer eller mine gamle klassekammerater. Og rigtig mange af mine gamle klassekammerater, de bor stadigvæk i Flyng og kender hinanden. Men jeg bor faktisk på Amager og har gjort det de sidste 15 år. Men blev så lokket hertil og troede egentlig bare, at jeg skulle være her en kort periode. Men nu har jeg været i 7 år. Så børnene går til fritidsaktiviteter. Så man ser rigtig mange unge mennesker, som går til og fra. Og i og med, at der er et stisystem, og der er en vej rundt om, så er det faktisk også ret trygt at bo i Flyng. Og vi har motorvejen tæt på, vi har stationen 10 minutters gang herfra, så det at komme til og fra Flyng er ekstremt nemt. Derudover er der også afgange 2 gange i timen med bus.